Klokken er lidt over 8 i Finland og lidt over 7 i Danmark. Vi er en time foran, og jeg har udnævnt mig selv som intern fotograf her til morgenstunden, fordi at de har et event, min kunde eWork. Og jeg kan ikke rigtig hjælpe med at onboarde, så må man jo gøre sig nyttig på andre måder. Så lige nu så står site manageren og nogle af lederne og fortæller konsulenterne om eWork. Og vi lister lige derhen. Det må vi nemlig gerne. Jeg skal bare liste og være stille. Wow. Tilbage på kontoret.